I et hus på Christianshavn, der ligger der et lille listigt rottehul. Det gør der nemlig hjemme. Og hvis du er trist, kan du være sikker, for vi giver humøret en spand kul. For hos Emma får man altid varmen. Det er der kærligheden bor. Hvis man lægger hovedet ind til barmen, så vil selv den mindste mand blive stor. Ja, hvis man lægger hovedet ind til barmen, så vil selv en tissemand blive stor. Drengen! Mange sømand har jeg serviceret, når de kom til Christianshavns kanal. Og de fleste fik jeg onduleret, og jeg slap dem først ved hanegat. For det er klart, at en sømand føler tomgang, når han sejler langt fra hjemmets fred. Men når Emma her kun først har givet en omgang, tager han trådserne og tager afsted. Ja, når Emma hun har givet en omgang, klør han trådserne og tager afsted. Okay, Maja, må høre en lille solo. Fantastisk, Olsen! Jubi! Drenge! Oh. Mange tror, jeg altid går og længes efter blot at rejse væk en dag. Men jeg vil hellere skydes eller hænges, og jeg skal sgu bæres ud herfra. For jeg elsker Olsen og så Majer, lille Clausen og hans dyre butik. Ja, de fortjener sgu en kølig bajer. Bare jeg selv kan få en omgang. Bare jeg selv kan få en omgang. God musik, yeah!